Der var en fest i klanen, Sallenæres fest for tegnen, men en brast orker trolde alskens kryb fra hele egnen. Uden våben at tage op, hvor de med næven tæske, og hvem der havde haft en økse til at fjenden klaske. Ja, det vi mangler her, det er tornskal, hammer, hakker, armbrøst, ringbrynjer og økser. Mange, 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 mange økser. Den dværgeklan var stiv af nok, men rejste sig med møje og tæskede løs med tynde kop og krus og hængekøje. Monsterflokken væltede rundt, venstre og til højre. De skreg og vinede op som en flok mange papegøjer. Ja, det der mangler her, det er tornskal, hammer, hakker, armbrøst, ringbrynjer og økser. Mange, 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 mange økser. Men den kloge tegn, han stod og tænkte, for hvor er de leder. Det er dog en dejlig fest her midt i kampetid. Så hvorfor stikke, hakke, slå, altså hjerte flække, når man kan bryle fjenden sin og også få noget at drikke. Nej, det der mangler her, det er ikke klinger, hakker, armbrøst, ringbrynjer og økser. Nej, det er knogjern, bacon, øl og et par ekstra bukser. Sprit og køl og meget mød, mere kul i ovnen, hvis vi skal feste natten lang og vågne igen om morgenen. Høvdi, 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 tømmermænd om morgenen. Høvdi, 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 tømmermænd om morgenen. Høvdi, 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 tømmermænd om morgenen.